Sagde du noget? Det var du, McRae. Jeg ved ikke, vi hørte det bare ikke. Ja. Sagde du noget, eller? Det er derovre. Ja. Så den må godt lade det. Are you ready? Are you ready? Stand by. Faktisk, det er jo... Det er flere, som man har. Det er sådan her, jeg læner mig allerede.